Nej. Kubusformet isvand i tigtræ med cirkler, og så er der ovenikøbet en DVD-film. Jeg diskuterer lige nok det den isvand. Den her på DVD'en her. Så på DVD'en, så bliver solgt over hele verden. Ja. Ja, det er det. Husk at medfølge en DVD eller en DVD. Det er fantastisk, hvis man har afspilleren også. Vi får 1.000 kroner og flere røvtæpperne. 1.100 kroner og flere røvtæpper. Sidste chance på 1.105 og 5,5 og 600 og 6,5 og 700. Vurdering på 1.000 kroner. Ja, det virkede, ja. 600. 600 på nu. 6 og 6,5 og 7. Godt. Der er lang vej op til købsprisen. Ja, men det er begyndt. 700 kroner. Sidste chance på 700 kroner, hvis ikke der er flere. Så er nu 1.600 stående. 1.600 kroner, hvis ikke der er flere. Tredje gang. Tillykke med det. 329. Er du ikke bare helt vild med Just Andersens store vaser? Rigtig flot diskometal. En af de der store lækre ringe. Kan vi starte på 2.600? Der er mange, der har forelsket sig. 2.600 kroner. 2.600 får jeg 2,8. Hvad er det på? 35. 3 år, du er over købsprisen. Får jeg 4,2 på telefonen. 4,2 og 4,4. Det kan heller ikke være sandt. 6,4. Får jeg 6.600 på telefonen. 6.000. Jeg skal have en ja eller et nej. Ja eller nej? 6,6. 6,8.